Nu har jeg oprettet min profil, og jeg vil gå videre. Hvis jeg vil ind og vise produkter, så skal jeg gå ind på oprette showroom. Hvis jeg bare vil have min virksomhed registreret uden at kunne vise produkter, er det på registrere virksomhed, eller jeg kan gå tilbage og starte en søgning. Jeg vil godt have registreret min virksomhed. Det er ganske gratis. Trykker her. Så går jeg ind her. Jeg går ind og klikker af, hvad der passer mest til min virksomhed. Virksomheden køber fødevarer, det er fint. Og videre. Og så er virksomheden opdateret.